ligesom løven. Han ved ikke, hvordan. Se, når han så kommer ind, så følger han jo den. Hvordan gør jeg det? Så kan han op og vende på hovedet ned. Ej, du ligger ikke til at sove nu, da. Det kommer du ikke langt med, den her. Marlon. Nej, han er på vej ned igen. Nå. Så. Jeg skal have. Prøv lige at se. Hold kæft, du er dum, lille skat. Hiv så. Hiv. Han har fandme hørt den med langt ind nu. Den rykker sig rent faktisk. Det er godt, det kan skille sig rørt, hvis hun sidder fast. Ej, hvor er den herlig. Det var da fantastisk. Vil du ved med at filme, mens han har fået den ind? Ja. Jeg ved ikke, det er også, at det ikke går så lang tid alligevel. Det er lige tæt herovre. Prøv at se røven herovre. Skal du ikke have den med op? Nå. Prøv igen så. Prøv lige film på røven. Men det har jeg prøvet. Hiv så for satene. Hiv så. Så. Kom så, Marlon. Du kan godt. Du kan godt. Hiv så det. Ja da. Hvor er du dygtig. Nu er den fandme næsten over. Hiv så. Han har så også revet hul i den 4 gange. Ja, men fuck det. Nu fik han et stykke af. Han vil have det ikke. Den skal jeg se. Så er du dygtig. Vil du ikke lige filme, hvad Sandro laver imens? Ja. Hello. Det er godt nok imponerende. Spændende sted. Med ind i hulen. Det er nok ikke, at få noget med, Ja.